dag er det skulderdag. Jeg skal over og mødes med Rabi, og vi skal vise jer, hvordan man får nogle kæmpe store boulder shoulders. Som I nok har lagt mærke til, så skifter jeg center næsten hver gang jeg træner. Jeg hader at træne i det samme center, så jo flere center jeg kan komme rundt til, jo bedre træninger jeg føler jeg får. Jeg skal over i Vester Bronx i dag. Hvad sker der, mand? Er du så klar? Oh ja. Skal lige have et scoop? Ja, kom. Lige direkte ind? Ja, direkte. To scoops. Ja. Helt sikkert. Jeg tager den der klump her. Shit. Kæmpe. Sådan. Tykker du bare? Ja. Skulderdag. Yes, skulderdag. De der kæmpe boulder shoulders. Yes. Så lad os køre det sådan. Du kører en øvelse, jeg kører en. Og selvfølgelig frem og tilbage, okay? Okay. Okay, så. Hvad sker der, mand? Det er sådan her, ser gåskud ud. Det er Tour Deus. Præcis. Så vi er over til skulderpres på den her maskine her. Mega nice. Vi kører time under tension tut, hvor vi kører 5 ekstremt langsomme reps. Og så fyrer vi den af med i hvert fald 5 plus gentagelse bagefter. 5 langsomt hurtigt. Dreven. Og noget jeg elsker at gøre som første øvelse, når jeg går til sideskulder, det er at køre 100 gentagelser med lateral raises. Så det er fucking hårdt, og jeg kører med 2 kilo, så du skal nok ikke køre med særlig meget. Men det er koncentreret reps, sådan her.
Nu kører vi Latin Races med isometrisk hold, og det betyder, at man holder virkelig stille på toppen. Og lige 3 sekunder kører vi. 3. 3. Kører så mange jeg kunne, fik 4-5 stykker, og så fyrede den af med 5 til sidst. Så det der med at køre time and attention, det er en helt anden måde at ramme muskulaturen på, og det samme med det isometriske hold. Så i stedet for kun at køre helt almindeligt sæt, 10 gentagelser med et eller andet, så prøv at køre de her anderledes måder at træne på. Det rammer muskulaturen på en helt anden måde, så det er noget, man kan mærke det, efter man bare bliver øm. Vi er nu med skudtræning med nogle supersæt med nogle ladder races. Så var cable flies begge to. Rear delt. High reps, 12-14 plus. Supersæt med nogle super wide grip pull-ups, hvor du kun bruger din rear delt. Indre lats, bare kun rear delts. High reps, begge to. Let's do it. En rigtig vigtig ting, når vi gør de her pull-ups for at ramme bagskulderen, det er, at man tager hovedet frem. Så det burde til at ramme lige. Første gang jeg kørte den her til bagskulderen, normalt kørte den kun til vingerne. Men snart i mærken, så er det snart efter hovedet fremad, så er det meget lettere at justere på bagskulderen, det vi konstaterer. Så vil du virkelig nogle shrugs med håndvægte? Nej, en lortenaj. Så er det vigtigt lige at fyre den af. Ja, det var vores skuldertræning med Rabi her. Sindssygt, ja. Men lige for at fortælle lidt om, hvem du er. Det seneste stævne, du har stillet op til, det er EM, og det er 2 uger siden? Ja, det er omkring 2 uger. 2 uger siden. Fortæl lige, hvordan du synes om det her med at stille op, og hvilke konkurrencer du stiller op i. Jeg vil sige, altså, konkurrencer tager meget tid fra det, må sige. Så du skal finde tiden til det, så bare hoppe ud i det. Så bare være forberedt på alle de ting, der kommer til. Du kommer til at være mentalt nede, kommer til at have alt, men det er totalt meget en sindssyg oplevelse, så... Og Rabi stiller op i mænds fysik. Hvad er dine planer nu? Så vil jeg gerne næste år tage Oslo Sweden
Og så ja, måske EM igen. Helt klart. Skal lige have noget posing? Lad os se, hvordan det ser ud. Rabi er cirka 5 kilo tungere, end han var til EM. Så den er stadig god form. Big boy problem. The douchebag tank. Og så er det skrønt det der med alle mens fysikdrenge, at de har lorteben. Rabi har faktisk nogle crazy ben. Det er vener i skuldrene. Vainsene, det er altid lav 5%. Diæten. Vi har lavet i køkkenet dine veins. Kæmpe skulder, boulder shoulder, vil sige, fokuserer meget på din lateral. Side. Altid. Mange af dem. Lige for at opsummere. Man bruger rigtig meget frontskulder, når man træner bænkpres og andre øvelser med bryst for eksempel. Så fokuser på de her skulderdage, fokuser på laterals, man. Fokuser på de her sideskulder. I dag kører vi, hvor mange øvelser kører vi med sideskulder? Jeg tror, jeg har til 4. Vi kører til 4 øvelser med til 4 sæt på hver. Så det er bare smadret igennem og virkelig gas. Og så havde vi en hel dag kun med skulder her i dag. Og det er rigtig vigtigt, især hvis man stiller op, hvis man er med en fysikgut, eller bare vil have en æstetisk krop, noget der ser rigtig flot ud, hvor man har den her V-shape, så skuldrene er fucking vigtige. Det er en masse skulder. Peace derude. Tak for at I så med. Og husk lige at skrive ned under, hvis I har nogle spørgsmål. Og I må også gerne skrive, hvilken en af de her øvelser, I synes er nicest. Tak for træning i dag. Det er en sindssygt skuldertræning. Fucking dope. When you check your smart. Går vi lige og chiller i fields? Der var studiebord. Jeg hørte det godt. Har det samlet og eller andet? Ja. Det er vi gået bare retarded. Nu har det været easy money. Only nigga talk. My bad, brother. Jeg tog filmet det. Der er fucking hver lørdag morgen, fordi der er release. Sindssygt. Hvad er det, vi kigger på her? Det er en Air Jordan 2 Red. En af de klassiske Air Jordan modeller.